Skål! Skål! Thank you for cow. Ja, jag är från Danmark. Hej Danmark! Hej Danmark! Vad heter din YouTube-kanal? Du er da fucking billig at gå. Hej! Hej! Vi har fået is. Hvad så der, fans? Hej, velkommen. Som I kan se, så har jeg fået et nyt kamera. Det er lækkert. Det er lækkert. Albert, bedre kvalitet. Men i dag, der skal jeg simpelthen til Malmø sammen med min gode kammerat William. William, han har medvirket i noget fjernsyn og lavet lidt forskelligt, så det kan være, I kender ham. Måske gør I ikke. Men hey, jeg smutter bare til Malmø. Ja. Så er vi klar, mand. Vi venter bare på bussen lige nu. Så er vi så på bussen. Vognmanden. Hej, vognmanden. Han er klar. Det er vognmanden, og han styrer hele stationen. Ja. Yeah. Hvorfor er Albert ikke på stationen endnu? Hvorfor? I får to gæt. Det, der sker, det er simpelthen, at når man skal til Sverige, det er jo en ny lov, så skal man have pas med. Hvad tror jeg glemt? Pas. Så nu kommer Bertram med cyklerne med mit pas, og så kan jeg komme til Sverige. Så jeg bliver nok en halv time forsinket eller sådan noget til William. Ej, jeg håber ikke, han bliver sur på mig. Det må han ikke. Jeg hader, når William er sur. Uha, så sidder jeg og venter i græsset. Et eller andet sted skal man sidde og vente. Kommer han? Her er det. The man. Det her, det er redningsmanden af alle redningsmænd. Bertram Dyrlund. Tak for det, Bert. Vi ses, Bert. Ej, Bert her. Bert, han er det good guy, piger. Er det rigtigt? Og du matcher med alle på Tinder? Så er vi ankommet i hvert fald. Så skal vi mødes med William. Så er der lige nogen der, eller hvad? Er vi der? Kender I mig? Ja, ej, hvor fedt. Skal vi tage et billede? Ja, skal vi tage et billede? Men jeg skulle mødes med William her under uret, så han kommer lige, jeg glæder mig. Så er William kommet. William, han tager billedet af os. Ja, ja. Er vi her, gutter? Jo, tag mig med efter. Sådan. Så vi bliver omringet. Jeg vil gerne snakke med William. Så kom William. Ja, nej, Albert. William er her, og jeg vlogger allerede William. Ja, det kan jeg se. Jeg har sagt til folk, at de måske kender William lidt fra noget fjernsyn eller noget. Ja, det kan det godt være. Det gør jeg, men jeg endelig, vi skal slet ikke den her vej, Albert. Vi gør med at købe billet, og det er meget svært, fordi der er alt muligt med Sverige. Vi havde lidt stress på, vi hoppede i toget, der var mange fans. Vi har lige fået to store kaffer. Ja. En film. Nu er vi i fokus, ikke? Vi er kommet til lufthavnen nu, og der er stress på. Ja, meget. Hvorfor tror du egentlig, jeg kom for sent tidligere? Det aner jeg jo ikke. Jeg glemte pas. Selvfølgelig. Jeg skrev det ordentligt til dig. William, han skrev til mig i morges. Albert, husk nu pas, og skrev ja, ja, William, jeg har styr på det. Vil lige hold nu op. Men jeg havde ikke styr på det. Men vi er klar til Malmø, Sweden. Nu er vi ankommet til Malmø, og hvad skal vi, William? Det skal vi lige finde ud af. Prøv at kigge tilbage og vink, William. William, han har simpelthen lige fået øje på det ældste tog i Sverige. William, hvor er vi på vej hen nu? Jamen, jeg tænker, vi er på vej over til det her Turning Torso, som er lidt af Malmøs varemærke, vel? Ja. William, han siger simpelthen, at det er Malmøs højeste tårn, som vi skal se. Og så kan I se, der er rigtig smuk udsigt her. Skal vi over her, William? Ja, ja, der er godt. Uhadada. Vi befinder os på endnu en smuk bro, og det er så lækkert. Altså, William, jeg er allerede vild med Malmø. Det kunne være, det er fedt. Det kunne være, at vi skulle flytte herover. Det er en dejlig by. Det er lækkert. Vi kan se på en lejlighed. Skal vi kigge på lejlighed, William? Så kan det være, at mig og William bor i Malmø. Så skal vi snakke svensk. Vi skal høje og tøde løglig her som med, William. Der er flot tårn deroppe, William. Er det der er det højeste? Nej. Det er ikke det højeste. Er det endnu højere? William, kan du se det? Jeg tror ikke, jeg ser det samme. Har du fået øje på det, William? Nej, jeg tror, du ser noget andet. Vi har fundet en cykel, William! Det var satans. Det her er jo som bekendt den eneste cykel i hele Malmø. Det er den eneste cykel i hele Malmø, vi lige har fundet. Bare lad være med at filme. Ja. William, han skal lige lave noget business herovre. Jeg ved. Men det bliver skide godt, og vi går og hygger i Malmø. Det kan være, at vi kommer lidt stærkere frem nu i hvert fald. Det skal vi lige skrive. William, er det her, vi skal have en lejlighed? Det kan godt være. Ser lækkert ud. Hvor er det kontor? Ja, prøv at høre. Mig og William, vi køber os derop. Det koster nada monies. Øverste etage. Penthouse. Jeg ved altså ikke, hvor vi er på vej hen, William. Hvor, altså, er tårnet der snart? Jeg ved ikke, hvor vi er. Det ligner noget fabrik, sådan noget. Kig, så er der lige sådan en flot båd her, og så er der bare fabrikker. Blå båd 10. Hvad siger du, William? Skal vi den og spise? Det ser lukket ud, men ja. Det er en hyggelig båd, hvor man lige kan få lidt. Ej, måske vil vi hellere have den her. Ja, det vil jeg. Det er Tintins båd. Tintin. Tror du, det er den, de bruger i filmen? Tegnefilm. Man kan sgu da godt. Tror du ikke, de kan bruge den båd? De er lige malet efter den. Der er en grund til, den hedder Tintin. Ellers er det bare en gut, der bare hedder Tintin og bare... Ja, det er min båd. Jeg hedder Tintin. Og så er der bus her. Den hedder simpelthen bare bussen. William, altså, hvor er vi? Det er vi... Jeg ved det virkelig ikke, Albert. Vi er kommet ud til et cirkus. Film lige væk. Vi skal lige... Nå, okay, ja. William, han skal lige lave noget business derovre. Ja, vi skal lige... Det er færdigt, William. Ja, jeg går lige videre. William, han skal lige lave noget mere business. Det er tårnet. Er det tårnet? Ja. Det er tårnet, det der, William. Ja. Det er en hyggebåd dernede. Der er den, du har købt, der er så federe, Albert. Ja, min båd er federe. Men skal du have den, William? Ellers tak. Endelig, efter 3 km gågang har vi fundet tårnet.
Så nu skal vi bare derind, ikke? Ej. Så skal vi ind og have noget lækkert på en restaurant, de har derinde. Så skal vi ind i tårnet, mand. Hvorfor lukket? Vi kan ikke komme ind. Vi skal bare se det. Det kan du ikke. Du kan ikke komme ind. Kan vi ikke komme derind, eller hvad? Næste. Ej, vi skal derind. Vi skal bare se det, altså. Nu vi se det. Næste. Vi skulle ikke gå hele vejen herover for at fucking og stå her og sige, vi kan ikke komme ind. Vi har set det. Det skulle du ikke have set. Ja, jeg har aldrig sagt noget med, at vi kunne gå op i det tårn. Nu går jeg. Hvad skal vi så se? Jeg kan jo godt være ærlig med dig, Albert, men de her tårn var jo egentlig lidt det eneste. Jeg har sgu ikke så meget andet sådan trademark. Er det det eneste, de har i Malmø, det her? Ja, mere eller mindre, ja. Det er en rigtig spændende by, I skal da tage til Malmø, hvis det eneste, de har, er tårn, man ikke engang kan komme ind i. Det må jeg sige, William, du har virkelig givet mig en fed oplevelse af Malmø. Vi kunne have taget til København og gået på strøget og alt muligt, men vi skal til Malmø og hygge. Malmø har et strøg. Har de et strøg? Ja. Okay, så vi kan godt se lidt der. Det er godt. Albert, de har sådan en mini bydel her, det er skide hyggeligt. Og det ser sgu da fedt ud, William. Det er der sgu da ret i, William. Det er hyggeligt, det her. Det er sgu meget hyggeligt at være svensker så, ikke? Hvis man kan bo her. Det ligner et eller andet lille Christiania kolonihave-ting. Uha, nu skal vi til at tage Instagram-billeder. William, han skal tage et lækkert Instagram-billede her, fordi det er lækkert. Så fik vi måske lidt ud af det alligevel, hva' William? Tusind godt. Okay, ja, vi tager lige. William tager det. Det er lækkert. Må se. Der er mig og William, vi har fundet et rigtig hyggeligt spot. Det er sgu lige ved vandet. Og faktisk, så sidder I lige derovre. I sidder lige derovre. Og så ser I sikkert den her video, mand. Er det ikke sjovt at tænke på, William? Jamen, det derovre er stadig svært. Det er også det, jeg mener, William. Fordi altså, jeg har jo mange svenske fans, der følger med. Har du, Albert? Ja, det er 50% svensk. Har du ikke lagt mærke til, hvor meget jeg bliver genkendt hernede? Det er simpelthen løg. William, der er cykler! William, der er ikke til cykel lige her! Som I nok kan regne ud, så skal William lige lave noget mere business, så jeg gemmer mig. Jeg tror, jeg laver noget, når du siger business. Du stjæler sgu da cyklerne, William, og gemmer mig selv. Jeg stjæler sgu da ikke en cykel. Hvad er det så, du laver? Jeg kigger bare på dem. Så du laver slet ikke business. William stjæler slet ikke cykler. Så har vi fundet bil her. Nej, nu har vi altså fået is. Ja, William og jeg, vi er stoppet. Vi har fået is. Og det er ikke engang svensk is, det er, hvad var det? Italiensk is. Det er lidt forkert. Nej, fandme god. Et eller andet sorbet, ja, noget bær. William og jeg, vi har gået en del nu, og vi har kommet til det store torv. Mm. Ja. Selfie. Er I fra Sverige? Ja, Sverige. Brutto di svenska. Ja. Og jeg er fra Danmark. Hej Danmark. Hej Danmark. Hej. Det er en vlog. Ja, det er en vlog. Okay. Vi lærer at sige noget dansk. Ja. Rødgrød med flødekompir. Rødgrød med flødekompir. Ja, tak for det. Vi ses, piger. Og så er der fans. Er der fans? Hvad sker der? Jeg hedder Lukas. Er I fra Danmark, piger? Nå, du er? Nå, der er man bare dansker. Så tror jeg, vi er her. Så er han der. Hej, hej. Der var gang i dem. Er det ikke bare hyggeligt her, William? Det er skide hyggeligt. Can I get a selfie, girl? Selfie? Vinke! Where are you from? Thailand. I'm from Denmark. Hey. Denmark. Er I klar? Så siger vi det. Hej. Hej. Thank you. Thank you. Så er der bare frugtbod her. Frugter? Ugter. Ja, ja. Lige her, der har vi simpelthen det store vandfald. Can you take a picture of me? Så er vi der! Woo! Cool. Tak for det. Ja, den er der sgu. Det var fandme mærkeligt. Ja, så fik vi lige taget billede af en mand der. Han var sgu sød. Hej. Det var lige nogle fans af mig der. Og de fulgte sgu med. Lille fans. I'm from Denmark. Can I get a vacation selfie? Ja. Er vi der? What do you know about the trees? Nothing. The trees? Nothing. Det her, der træner. These trees are overrun 100 years. Wow. Is it? Yeah. We're from England. England. You have some nice glasses. Oh, thank you. Om Danish. Hej. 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 Tak for det, piger. Det er simpelthen den smukkeste del af Malmø. Lige her, der har de simpelthen Johnny Depps sko. Prøv at kigge. Det er sgu ikke Johnny Depps sko. Altså. Ah, men det kunne sagtens være. Og så er der bare sko der. Hallo. Hallo. Jeg elsker Malmø. Det er gutterne. You have some nice beard. What do you think about my beard? It's looking good. You look good, guys. Evita. What is your name? Max. Max? Anthony. Anthony. Thank you guys. Du er jo fucking billig at gå med. De var så hyggelige. Prøv at, det gælder om at snakke med folk, når man er i Malmø. Man må vide, hvad er stemningen her. Fandme akavet. William og jeg, vi har tøffet rundt i noget tid nu. Ja, du har tøffet rundt, ikke? Jeg har tøffet rundt. Jeg tænker, at mig og William, vi går lige 10'er nu, og så køber vi noget spas, noget sjovt. Hvor det hedder din YouTube-kanal? Alberts Vlogs. You know, Alberts og så Vlogs. Tjekker du det ud? Vi ses. Så er det hyggeligt herinde, var William. Skud ud til Lennart. Så er der god musik.
Hvad er vi der? Skal vi have en 70 kroner for en guldsak? Hvad siger I? Det er ikke sjældent, man får det. En Fabroc Jan. Skal vi lige have i lommen, Billy? Yes. Men altså, der er så smukt herinde. De har det hele, men det har de også i Danmark. Jeg tænker, vi skal have et eller andet sjovt, og så giver vi nogen det på gaden. Vi skal simpelthen have en gave, ikke? Hvad finder du? Skal vi ikke have en ko? En ko? En ko, William. Kom. Det er dejligt dansk. Nu vil jeg gå rundt og give folk koen som en gave. Excuse me, Pia. Is it your first time here? Yes. I have a present for you. It's a cow. It's a special dish we have in Malmö. Can you? Thank you for coming. Thank you for cow. Thank you for cow. Thank you for everything. Ko, can you see ko? Ko. Det er en ko. Så kan du gå hjem og spise ham. You're welcome. Thank you. Ej, han blev da godt nok glad, var William? Helt vildt glad. Helt vildt glad. For ingenting. Altså, det skal I bare vide derude. Det gælder om at gøre folk glade. Så bliver livet meget lettere. Nu får vi sikkert igen af ham på et andet tidspunkt. Det kan være, han giver os en gris. Og min hat for helvede, mand. Vi skal simpelthen have noget mad nu. It's a vlog, guys. It's a vlog. Er vi der? Det er gutterne. Jo, jeg kan også spørge snart her. Vi har det jättebra. Ja, jeg har det jättebra. Kjøttbolle. Knækkebra. Knækkebra. Så har vi der knækkebra. Thank you. Have a good day. Vi har lige fundet en svensk pølsevogn, og man kan få dansk hotdog og svensk hotdog. Det er så grineren. Vi har lige bestilt mad, og det bliver noget kylling med noget lækkert. Guinness. Så tror jeg, vi er her, hvad vi har. Det er ægte kinesisk nudel. Hamla hamla suppe. Ej, det kan kun smage godt. Ej, mig og William, vi fik spist, og det var så lækkert. Det var skide lækkert. Men nu vil mig og William over have en øl på, hvad hed den? Yellow Mellow. Yellow Mellow. Mellow Yellow. Men vi har fundet ud af en ting, William. Hvad er det? Der er simpelthen en fodboldkamp. Sverige spiller mod Irland. Så der er godt gang i den. Vi satte os sgu alligevel. Så er der lige blevet friet her. Så er der sgu en, der frier her. Og vi sad bare så fodboldkamp, og så var der en, der blev friet. Det var lækkert. Sverige har lige scoret. Folk er oppe at køre. Det er ikke første gang, jeg oplever det. Satans til mig, junger mand. Satans. Hold da kæft, hvor kan de svine i ens bagne. Så kommer de rendende. Fire gutter og råber, peace to the freeze. Og de ved ikke udmærket godt, jeg har fryser, ikke? Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg blev sgu lige redde mere stemning. Willy boy, lad mig vide, om du kan det shit. Mig og William, vi er blevet færdige med at drikke øl, og vi... Nej, og dog. Åh, oh, ja. Yeah. Yeah. Og vi har haft det alt for hyggeligt her i Malmø i dag. Det er skide hyggeligt. Det har været så hyggeligt. Ja. Mig og William, vi stopper den for i dag, fordi vi har haft det hyggeligt. Hyggeligt. Husk at like og subscribe for endnu flere vlogs. Ja. Og så skal I selvfølgelig huske, at I kan følge med på Instagram og Snapchat. Albert Dyrlund, Instagram, Albert Dyr, Snapchat. Følg med. Siger du farvel, William? Ja, følg Albert. Han er en dygtig fætter. Vi ses. Hej! Nej.